Ja, men har alle sammen været, fordi det røde panda her, og jeg skulle have en bånd sammen med nogle af gutterne, så ja. Ja, hvad skal man her sige? Ja, Magnus. Der kan jeg godt lave en video, og håber, I kommer alle kommer og gøre det i det nye år. Så ja. Så ja. Vi ser Magnus igen. Eller, første gang, så ja. Så jeg er blevet desværre enig med, ja. Hvad fanden det hedder? Hvad det hedder? Det der... Det der taktisk. Kom hele gamet. Der er kun én imposter, ikke? Ja. Jeg er jo clear pan, fordi jeg var sammen med pan hele gamet. Jeg kan ikke clear dig, så jeg ved ikke, hvor du gik hen efter. Jeg skal lige vide, hvor blev bodyen? Admin, jeg klarede en test der nede i Det kan godt være Gustav. Jeg nåede lige at se, da han løb nedad. Jeg var AFK, og så gik jeg op i weapons. Jeg så en vente lukke, men det var det eneste, jeg så. Jeg nåede ikke engang at lave nogen task. Okay, jeg var AFK hele gamet. Jeg var inde i weapons, tror jeg. Gustav, han gik i hvert fald ned, Storm, og det gjorde... Du gik ind i O2. Pan, han er clear i hvert fald. Han gik ind i O2. Men kan man vente herfra? Hvor var der Hjort og Sander? Hvad? Nå, Hjort han død. Sander, hvor var du? Han er på kamera. Han er over i venstre side. Okay, så det er... Jeg tror, vi skipper her, hvis Sander og Karl. Nej, det er enten Sander eller... Nej, det er enten Karl eller Gustav. Jeg mener... Gulle eller... Jeg ved, der er Gulle. Jeg er skibet. Ja, Mute. Ja, jeg har været sammen med... Det er dumt, hvis vi ved, det enten er Gulle eller Karl, så kan vi lige stoppe bare på... Nå ja, vi er skibet. Jeg er en film, der er godt. Hvordan var det, du brugte mig? Åh, jeg har en taske op. Der. Nå ja. Så ja, jeg håber altså, at I kommer godt ind i det nye år uden nogen. Men det her var alle jeres hænder. Så ja. Ja. Det er første gang, man laver sådan her video på kanalen. Nu er vi skal ind. Nej, mand. For electric over rød, rød, rød død i electric. Rød død i electric. Så er det Sander, så er det Sander, så er det Sander. Nej, jeg skulle stå på Sander. Det er Sander. Nej, jeg er stået på Sander. Jeg er 100, jeg er stået på vandet. Nej, jeg er stået på Sander. Der er en, der har ventet for electric over i, hvad hedder det? Security. Jeg kommer fra højre side op til venstre. Jeg sværger, jeg har ikke set det. Jeg har været på camp. Sander, bare stemme, Sander. Piss, man. Yeah. Der var en, der... Det var fandme en hurtig kæld, du skulle have, for han sådan der... Ja, men stop! Vi så begge to, at han ventede, og så gik de med begge to med over, og så nåede han lige at snakke mig. Så bliver jeg imposter, ellers er den første, der dør. Hver gang jeg ikke er blevet imposter, så er den første, der dør. Hallo, kan vi ikke lave dobbelt? Kan vi ikke lave dobbelt igen? Jamen, det kan vi. Vi er ikke så mange. Vi er 7. Jeg tror, jeg skal spille Counter-Strike. Se, vi skal nej. Sander! Hvor mange? Hallo, hvem er... Vi er 6. Det er kun nok til en imposter. Hvem er det mig, der kan starte nu? Luksus. Start. Kan vi ikke... Kan vi ikke prøve at se, om vi kan få nogle af dem fra klassen med? De andre. Det har vi sgu da gjort, jo. Ja. Det er det, vi har... Mute. Hvad? Det er først, kan det være sjovt.
men... Nå, hvorfor kan jeg ikke finne noe? Jeg snitt på den. Gå Counter-Strike. Hva ble det for noe? Jeg må få den lige admin. Jeg har ikke reaktor for at lave den der pisse irriterende en med der. Jeg har ikke set dig gå med mig op til. Jeg var i reaktor. Jeg var på vej til at sove for at lave min sidste opgave dernede. Jeg var i Ragtag. Alex, jeg gider ikke lige være med til Apex lige nu. Nå, men det var det for den der lille video, altså. Jeg håber, I nød, og så ses vi næste gang. Altså,